Det er torsdag den 16. november, og klokken er 11.59. Jeg skulle have lavet min negle her klokken 10, og fordi det bare stod ned i stænger og skal gøre det hele dagen, så vurderede jeg, at jeg ville tage bussen, så jeg blev gennemplaget. Og så kommer jeg ned til bussen, og så kommer den bare ikke, som i overhovedet ikke. Så jeg ringer til neglestedet og siger sådan, at min bus ikke er kommet, så jeg kommer desværre lidt for sent. Hvilket jeg er virkelig, virkelig ked af og undskylder, og siger, at jeg nok bliver 5-10 minutter forsinket. Men bussen kommer seriøst bare aldrig. Og den næste bus kommer heller ikke. Så ringede op igen, og så sagde jeg, det må I virkelig undskylde. Jeg er nødt til at gå hjem. Min bus kommer ikke, og nu vil jeg komme en halv time for sent, hvis jeg prøver at tage derhen på andre måder. Og ja, det var jeg virkelig ked af, men ja, jeg tager hjem, og så må jeg betale halvdelen af beløbet, som neglene ville have kostet. Fordi der er sådan et udeblivelsesgebyr. Og de er bare mega søde og siger sådan, nej, bare kom, det er helt okay, du kommer for sent. Det skal du ikke tænke på. Så jeg spurter og går. Jeg skiftes mellem at løbe og gå hele vejen derop. Og det var så pinligt. Jeg kom, ja, 25 minutter for sent og var gennemblødt. Og ej, hvor var det bare flovt, men de var så søde. Jeg tror, det var, fordi vejret har været så dårligt i dag, at alle busserne bare har været sådan en halv time, 40 minutter forsinket. Den endte heller ikke med at komme på hjemvejen, så jeg er også lige gået hjem igen i regnvejr. Så har man da fået klaret dagens motion. Nu har jeg faktisk ret travlt, fordi nu skal jeg til at spise mad. Og så skal jeg hjem til Markus bagefter. Jeg har sagt, at jeg kommer klokken 1, og nu er den 12.02. Og jeg skal nå at spise og gøre mig klar. Og med to busser hjem til ham. Nå, men i det mindste så glæder jeg mig til at komme hjem til Markus. Vi skal bare hygge, men hold da op et hver dag. Nu vil jeg lige sætte mig og gøre mig lidt klar. Jeg har lige 20 minutter, inden jeg skal gå igen. Og nu bruger jeg den her igen, selvom jeg lige har sagt i min sidste video, jeg ikke kan tåle den. Så jeg skulle have været i bad her, da jeg kom hjem, men jeg var jo i totalt dårlig tid. Så det må sgu bare lige blive sådan en uletot. Det var det, tror jeg. Jeg kan ikke engang nå at tage stilling til mit tøj. Så jeg har bare hyggetøj på, sådan nogle. Det er jo ikke særlig flot, men altså, det er også lige meget. Nu vil jeg skynde mig og komme ud af døren. Jeg har lige taget første bus, og nu står jeg her og venter på anden bus, og den er så selvfølgelig 16 minutter forsinket. Det kører så godt i dag. Hallo. Hej. Og du er ikke rød? Nej, det regner ikke så meget lige nu. Hvad er du til at drikke? Jamen noget varmt, noget kaffe. Jeg har både, fordi jeg har de få kapsler tilbage. Ja. Men de to, der, dem der er der flest af, dem prøvede vi os ikke om. Nå, hvad er det med? Jamen, det er ikke med noget bestemt. Altså, du vil, jeg vil godt lave en, og så kan du altid bare hælde den ud, hvis du ikke... Spændende, det vil jeg gerne prøve. Ja. Okay. Ja. Det er lang tid siden, du har været med. Ja. Det var i anden gang eller sådan noget, tror jeg. Det er mega lang tid siden. Ej, okay, no, nej. Vi var på ferie sammen efter. Jamen, det har været sidste gang. Nå, men hvordan har du det? Jeg har det godt. Må du se en grim kop, jeg har lavet? Ja, ej, nu går det helt galt. Ja. Er den lige grim? Nej, den er da sød. Nej. Den er sgu da meget flot. Har du været på Creative Space før? Ja. Har du ikke også nogle gange sådan, det er meget pænere, når du maler det? Jo, og så det kommer meget du og henter det, og så tænker man... Ja, nej tak. Er det børnehavmand, der har lavet? Ja. Jeg bruger mig ikke om. Jeg føler faktisk, den er meget dig. Ja. Se, han har også lavet det her fad. Det er lidt i samme dur. Det er altså meget nuttet. Så skulle jeg gerne købe. Okay, og så vil jeg gerne have noget havremælk. Ja, har du det er der. Et par uger. Det er havremælk. Hvor langt har du haft den her? Nej, den har jeg købt i den her uge. Okay. Ej, den glæder mig sgu lidt til at smage. Ja. Ej, men det ser godt nok lækkert ud, må jeg sige. Ja. Havde den... Ja, den kan du ikke. Så lad mig lade den, jeg vil selv smage den inden. Ej, kan jeg virkelig ikke lide. Virkelig ikke. Hvad er det for en smag? Skal jeg bare smide dem ud, eller kan man... Tror der er nogen mennesker, der kan lide den? Nej. Den er meget bitter og smager af nærmest sådan lidt. Ja. Og lidt mærkeligt nød. Meget mærkeligt noget. Fordi nu så jeg så din YouTube her, da du har lagt den op. Ja. Og du og Katrine talte om, hvornår med julestemning og sådan noget der. Jeg var mega meget på dit hold. Ja. I forhold til, altså vi har, altså jeg har sat dato af også til, hvornår vi skal pynte op. Jeg har lige pyntet op. Har du det? Ja, sådan i går forgårs. I går forgårs? I går, og så var sådan, nej, i forgårs. Nå. Faktisk var det både i går og forgårs. Jeg troede lige, det var en dag, jeg kendte. Nå, men det var faktisk det. Okay. Nå, men det er gratis. Podimo gratis? Nå, du mener Podimo, jeg tror du mener gratis app podcast. Nej, jeg hører bare på Spotify. Ja. Det var jo sjovt, fordi du havde den jo bare liggende på... Sidst da jeg var derhjemme, der lå den op på din sofa, og du var sådan... Jeg har overvejet at gå i gang, nå, men ja, jeg går rigtigt. Ikke lige... Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Ja. Så den lå der bare. Ja, det er rigtigt. Så jeg synes, det var fedt at se, at du så var gået i gang. Ja. Jeg elsker jo især sådan... ferier. Når man er ude og lave noget, sådan elsker at se tilbage på det. Det er så hyggeligt. Har du en ferie i Ja. Har du? Ja, Paris! Nej, ja. Hvornår? Februar først.
Ja, alligevel. Ja. Bare det, man har en ferie, så frem til det er virkelig... Ja, og det var jo, jeg fik jo fødselsdagsgave af ham for 4 år siden. Nå, det... Wow. Ja. Februar er også en trist måned. Altså, hjemme. Ja, men så også der. Det, jamen, der er noget at se. Man er et andet sted. Ja, det er det. Der er et Eiffeltårn. Ja. Ja, det lød spændende. Ja. Og så var jeg sådan... Det kunne jeg godt tænke mig. Fællesstudie, jeg skal bruge i dag. Jeg gerne vil bruge et andet lab. Det synes jeg er noget. Og de kan jo få mit speciale, ligesom også jeres projekt. Og det vil jeg gerne manifestere. Klik. Bum. Og det er blevet gjort nu. Ja. Sådan. Du skal kunne sælge dig selv ud for det, du, den faglighed og de erfaringer, du kom med. Ja, du kunne have gjort det i din praktik, men fordi du havde en lorte praktikplads, så... Men som vi også talte om, du har jo fået noget ud af det. Altså, der er intet, der er så skidt. Mere personlig læring. Ja. Der er intet, der er så skidt. Nej, er det ikke godt for noget. Så smutter vi. Markus skal på arbejde nu, og jeg skal hjem. Ja, jeg er hjem. Du er hurtig. Så. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har lige handlet ind til lidt aftensmad i Netto. Så fandt jeg ham her. Jeg kunne ikke stå for ham. I sidste vlog pyntede jeg jo lidt op til jul. Og siden da fik jeg faktisk også de her nisser fra min mor. Eller det vil sige, at jeg nakkede dem fra hende. Kunne faktisk stå her i gangen. Det kunne han godt. Kunne det være sødt? Kunne det være sødt? Nej, hvis han skal være der, så skulle det være derovre. Det der irriterende er det, ikke? Vi lige har lige lavet aftensmad, og vi skal have kylling i kaj. Så nu må vi bare sidde her og spise. Og se lidt Paradise Hotel imens. Faktisk ikke sådan helt største fans af det længere, men vi ser det nu lige lidt alligevel. Man så det jo altid, da man var yngre, så det prøver vi lige igen. Er du ready? Det er jo faktisk nærmere ristaffel, det her. Jeg har banan på og agurk, og sådan nogle sukkerærter, og peanuts og lidt kokos. Hej, i dag er det dagen efter. Jeg har brugt de sidste 2,5 timer på, tror jeg, at redigere. Men min computer er så dårlig. For det første så tager det mig nærmest en time bare at redigere 10 minutter, fordi den er så langsom. Og jeg har prøvet at slette alt, hvad jeg kan, og jeg har lagt alt over på en ekstern harddisk. Og nu er jeg næsten færdig med videoen. Og nu siger den, der ikke er mere plads, og jeg kan ikke redigere videre. Så nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg er virkelig irriteret, så nu tror jeg lige, at jeg må lave noget andet. Jeg tror, jeg vil pakke min lillebrors fødselsdagsgave ind. Så gad jeg egentlig godt lave sådan en hjemme-workout. Det har jeg tænkt på længe. Jeg godt lige gad at prøve at komme i gang med, så det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Det, jeg har købt til ham, det er 2 t-shirts. En fra Tommy Hilfiger. Og en fra Calvin Klein. Hvis nogen af jer, der ser med nu, også fulgt med, da jeg var yngre, så må I virkelig synes, at det her det er vildt. Prøv at høre, kan I forstå? Min lillebror fylder 20 år i år morgen. Det er så mærkeligt at tænke på. Voilà. Hej og velkommen til en ny dag. Jeg tænkte, at jeg lige ville slutte den her vlog af med at gå igennem mine julegaveønsker for at give lidt inspiration. Jeg har både fødselsdag her i december, så der er selvfølgelig også jul og advent for den sags skyld, hvis man er på det. Jeg har rigtig mange ønsker, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil gå igennem dem forholdsvis hurtigt. Så håber jeg, I kan følge med i tempoet. Okay, så jeg tænker egentlig bare, at vi starter fra en ende af. Jeg rykker mig lige en lille smule til siden, så billederne lige kan komme ind her. Det første, jeg ønsker mig, det er de her shorts fra XSR i brun, fordi jeg allerede har træningssættet i brun. Og jeg synes, det kunne være nice også at have shortsene til. Det næste, jeg ønsker mig, det er et gråt sengesæt fra H&M. Fordi jeg synes, det er virkelig flot, og så er det sådan noget musselin, det der lækre stof. Og det næste, jeg ønsker mig, det er et fad fra Royal Copenhagen, fordi jeg synes, det er virkelig fint, og jeg mangler nogle serveringsfade. Det er lidt blandet, sådan, hvad jeg ønsker mig fra Royal Copenhagen. Jeg har mest bare hvidriflet, helt almindeligt. Men for eksempel den her kop, den har jeg fået ved en fejl, hvor der er det her blå på, og så har jeg også nogle andre ting, som også har noget blåt på. Og så ønsker jeg mig også fra Royal Copenhagen de her dybe tallerkener, fordi dem har jeg allerede 2 af, men kunne godt lige bruge lidt flere, for lidt random antal at have 2. Så ønsker jeg mig den her bronzer fra Anastasia Beverly Hills, fordi jeg godt kunne tænke mig en cream bronzer, og synes, at den her så nice ud. Så ønsker jeg mig også en parfume fra Byredo, som hedder Blanche. Jeg har haft den, der hedder Baldi Afrique, og den er bare så god. Og jeg har været inde i magasinet mange gange også og prøvet den her, så den ønsker jeg mig nu. Og den ønsker jeg mig så også både i hårparfume, body lotion og body wash, fordi den er så lækker. Så ønsker jeg mig den her morgenkåbe fra Carla Mikkelborgs mærke, fordi den bare ser virkelig lækker ud, og jeg godt kunne bruge sådan en morgenkåbe. Så ønsker jeg mig en volumizing blow dry spray fra Olaplex. Så har jeg ønsket mig Dyson Airwrap, og det ved jeg godt, de får jeg aldrig nogensinde. Men det er også for min egen skyld til at have dem på min ønskeliste, så jeg altid selv kan finde mine ønsker og spare op til det og købe det. Og det samme med den her barista-maskine, Sage Barista. Det er også et kæmpe, kæmpe, kæmpe gaveønske. Og jeg er så træt af min Nespresso-maskine. Den er virkelig dårlig, synes jeg. Så jeg gad så godt have en ny kaffemaskine, men det er jo også en vanvittig pris. Det vil jeg heller aldrig nogensinde få i gave, så det er igen noget, jeg selv gerne vil spare op til. Og så ønsker jeg mig en leave-in
Repair Hair Mask fra K18. Det er faktisk ikke en, jeg kender. Den kom bare frem som forslag på min ønskesky. Jeg tænkte, den ville jeg gerne ønske mig, fordi den var, hvad er det, Danish Beauty Award nomineret. Og så ønsker mig de her Rosamunde Slippers. Nogle virkelig dejlige sutsko, som man godt bare kunne bruge her til vinteren. Nu er mit kamera ved at være overophævet, så jeg stopper lige videoen og vender tilbage om lidt. Det næste, jeg ønsker mig, det er den her Rare Beauty Blush, for jeg godt kunne tænke mig sådan en cream blush, eller hvad man kalder det, for det her har jeg faktisk ikke prøvet. Og jeg synes, det ser virkelig fint ud. Så ønsker jeg mig de her to lysestager, som jeg har set mange steder. Synes, de er lidt dyre, og ikke helt kunne finde ud af, om jeg kunne lide dem, men nu er jeg blevet helt forelsket i dem, og ønsker mig dem faktisk virkelig meget. Jeg synes, de kunne være virkelig flotte herind til. Så ønsker jeg mig bare generelt nogle flotte beige sengegavlspuder, for det har vi været på kig efter, jeg ved ikke hvor længe, og vi har ikke fundet nogen, der passer, så... Så ønsker man det her fotoalbum, som kan ligge på ens bord i stuen, og så kan man selv sætte billeder ind. Og jeg har en masse billeder fra indgangskamera, både nogle, jeg allerede har fået fremkaldt, men også nogle, jeg mangler at fremkalde, og det synes jeg bare kunne være virkelig dejligt at sætte ind i et album. Så ønsker jeg mig den her bog, som er sådan en opskriftsbog på en masse lækre morgenmadsretter. Så ønsker jeg mig de her self-love cards. Denne samling af kort indeholder øvelser, beskæftigelser og vejledninger om, hvordan man opbygger selvtillid og lever en lykkeligere og selvaccepterende livsstil. Så ønsker jeg mig den her Milk Makeup Matte Bronzer Stick. Igen, fordi jeg gerne vil prøve lidt mere cream contour, og det har jeg ikke så meget gjort mig i, og det synes jeg bare, at det ser bare flot ud på andre. Så ønsker jeg mig de famøse og støvler, fordi de er virkelig nuttede, synes jeg, og kunne være dejligt varme her til vinter. Så ønsker jeg mig den her parfume fra Sacco Parfume, fordi jeg elsker den i den her duft, der hedder The Muse. Det er en af mine yndlings. Den dufter frisk og rent, nærmest og rent sengetøj. Lidt sådan clean vibes. Så ønsker jeg mig den her flotte perlehalskæde, fordi jeg har kun en halskæde, og det er den, jeg har på nu, så jeg har brug for lidt flere. Så ønsker jeg mig også den her halskæde, som er sådan en flad slangekæde fra Camilla Krøyer. Og fra Camilla Krøyer ønsker jeg mig også de her kreoler, som jeg synes er virkelig smukke. Og dem ønsker jeg mig også i ring, som passer til. Og i forhold til slangehalskæden, der ønsker jeg mig også slangearmbåndet til. Så ønsker jeg mig den samme trøje fra Arket, bare i to forskellige farver. Den ene er sådan lidt brun, og den anden er off-white. De er bare virkelig smukke, synes jeg. Så ønsker jeg mig de her Bye Bye Sleepy Eye Patches, fordi jeg synes, det kunne være dejligt at have nogle patches til under øjnene. Så ønsker jeg mig den her Lancôme Hypnose Mascara, fordi at jeg ikke bruger mascara til daglig, men godt lidt kunne tænke mig en brun mascara til det, jeg gerne vil bare have lidt på. Så jeg ønsker mig den her i brun, og så er jeg vandfast, fordi mine øjenlæber bukker virkelig hurtigt nedad, og vandfast holder bare bedre på det. Den parfume, jeg snakkede om før, der hed Baldia Frick, som jeg brugte sidste år, har jeg ønsket mig igen, også fra Byredo, fordi den bare er så lækker, og det må seriøst være min yndlingsparfume. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Og den har jeg så også ønsket mig i hårparfume og i håndcreme. Og så har jeg ønsket mig en Gua Sha fra Sensi Beauty, fordi jeg ikke har prøvet at bruge Gua Sha før, men det gad jeg godt at prøve. Så har jeg ønsket mig en Lancôme concealer, fordi den vist skulle være ret god, og den gad jeg godt at prøve. Plus jeg er ved at løbe tør for concealer. Så ønsker jeg mig lidt produkter fra Olaplex. Den her Bonding Oil, som jeg synes er virkelig god. Så ønsker jeg mig deres Intense Moisture Mask, som jeg tror kunne være ret god. Så ønsker jeg mig også deres Bond Perfector Nourishing Hair Serum. Og så ønsker jeg mig også en håndsæbe i jule edition fra Meraki, som hedder Orange Christmas Edition. Fordi jeg elsker Merakis produkter og håndsæber. Så ønsker jeg mig den her bog med 100 aftenretter, da det bare altid er dejligt med inspiration til mad. Og så ønsker jeg mig gavekort til Intuitions, som er et firma, der laver ansigtsbehandlinger. Og jeg har været derinde en gang før, og det er super lækkert. Så ønsker jeg mig lidt hudpleje i form af La Roche-Posay's Sensitive Creme og CeraVe's Hydrating Foaming Oil Cleanser. Og så er jeg lige løbet tør for serum til mine øjenvipper, så der ønsker jeg mig en fra Sensi Beauty. Den er vildt god, og jeg har brugt den før. Så har jeg også lige brugt min NYX Born to Glow Liquid Halløj op, så den ønsker jeg mig også igen. Den er bare virkelig god at blande sammen med dagcremen for at få et glow. Og en af mine yndlingsparfumer er Yves Saint Laurent Libre, så den ønsker jeg mig også igen. Så ønsker jeg mig lidt fodsalt fra Mushy Mushy Mine til nogle lækre fodbade. Så har jeg to lidt random ønsker, men er noget, der er virkelig lækkert, som jeg gider selv at købe. Det er sådan en pistachecreme, der smager vildt godt. Og så er det trøffelsmør lavet på hvide trøfler, bare fordi det elsker at bruge pastaretter, men en lille bitte bøtte koster 99. Så ønsker jeg mig også nogle lækre nye håndklæder fra Bongusta, som ser sådan her ud, fordi vi bare godt kunne trænge til nogle nye håndklæder. Og det sidste ønske er noget, jeg har ønsket mig virkelig længe, men aldrig har fået købt, og det er Charlotte Tilbury's Hollywood Flawless Filter Foundation. Eller foundation er det vel ikke. I ved, hvad jeg mener. Den alle kender og bruger. Så det var faktisk mine ønsker og alt for den her vlog også. Jeg håber, det kunne give lidt inspiration, om ikke andet. Så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Og så håber jeg bare også, at I har lyst til at se med i den næste. Hej!